Bilen, vi sidder i her i øjeblikket, det er den nye Peugeot 2008. Den er ny på den måde at forstå, at den har fået et nyt design osv., men så har den altså også fået grip control i kombination med automatgear. Det har man ikke haft tidligere. Grip control går ud på, at man har et elektronisk system, som hjælper til at kunne køre igennem sådan et terræn, som det vi har lige foran os. Det er sådan en lille prøvebane, som Peugeot de har lavet. Over ved siden af mig sidder Jean-Christophe, som er ekspert i det her med at udvikle den slags systemer og bruge dem, ikke mindst. Og nu skal vi først se, hvordan det fungerer, når man kører i almindelig mode, det vil sige, det svarer til, at man kører ud på en almindelig asfaltvej, og så bagefter skal vi bruge det i den, i den særlige sandindstilling, som vi har hernede. Der er sådan en drejehjul hernede i bunden af bilen, som kan indstille grip controllen. Så vi starter op og sætter hen i drive, og har den altså i normal indstilling. Og vi kører her hen til startlinjen. Og som I kan se, så er der altså temmelig opkørt sand. Og når jeg nu starter, så kan jeg godt komme frem. Jeg har prøvet det, men I skal prøve at lægge mærke til forskellen på nu, og så når vi kører banen om lidt, hvor vi har stillet over i skiftet over til sandindstillingen. Vi borer os næsten ned i sandet her, hvor vi kører. Vi kan godt komme frem, så man kan altså godt komme frem, også med en almindelig bil her. Man skal sørge for at have ret meget power på, fordi ellers så går vi i stå på vej op ad bakke. Det går altså. Vi kan komme frem. Nogle gange kan det være svært at køre fast, men når man først hænger der, så er det ikke så morsomt. Og når vi så kommer over til starten her igen, så skal vi lige skifte om til sandindstillingen. Ikke noget med håndbremsevendinger her. Og så kører vi hen til starten, sætter den i drive, og så drejer vi ned i sandindstillingen. I kan se hernede, så lyser den der. Jeg håber, I kan se det. Værsgo. Og så kører vi. Og det er en helt, helt anden følelse. Den tager over på en helt anden måde, styrer tingene igen. Vi kan se, at vi kører meget, meget hurtigere. Ganske enkelt, fordi den er i stand til det. Fordi elektronikken styrer os igennem det her. Det er et genialt system, og kombinere det med en automatgearkasse gør, at man kan køre, jeg vil næsten sige overalt, det stemmer selvfølgelig ikke, men der er jo det specielle ved sådan en Peugeot 2008, den er udstyret, den er født med en frihøjde på 15,5 cm, og det gør altså, at det er svært at køre fast, og med grip control i bilen, så er det dobbelt svært at køre fast.